Hej folken. Vi har jo lavet den nye kanal der. Og til start med, så er det mig og Mogens, vi laver den kanal. Jeg tænkte, at Mogens skulle udfordre os et spørgsmål. Sådan, Nej, vi laver en challenge. En challenge, Mogens, vi sætter os lige ned. En challenge, hvor I må spørge os alt, undtagen én ting. Mogens gider ikke spise chili. Ja, jo, jeg har ikke noget. Jeg vil gerne. Nå, okay. Det skal bare ikke være noget, hvor man skal smide tøj, eller hvad? Nej, det må heller ikke være sådan noget. Det skal være sådan noget, hvor du skal gå hen og proppe Mentos i en cola, og så skal du kigge ned i den, eller sådan noget. Det skal være sådan noget. Eller om du skal proppe så mange skumfiduser ind i munden, du kan. Og det skal være sådan noget. Det skal ikke være, hvor du skal til alt muligt grimt twerk og sådan noget. Det kan må ikke være seksuelt. Nej. Glem det. Det gider mig musik. Men så det ville være rigtig fedt, hvis I vil skrive ned i kommentaren. Dernede i kommentaren. Det er det seje drenge. Ja, det er det seje drenge. Sejhed. Nede i kommentaren der, hvad I synes, vi skulle lave. Fordi at vi synes, det skulle være en god start på vores nye kanal. Og ja. Yeah. Vi siger bare, måske tager det lidt tid for. Nu er vi jo lige i Jylland. Ja. Så kan vi lige finde et tidspunkt og få købt en, hvad nu hvis... Ja, så hvis I siger, at vi skal købe en cola light, eller hvad fuck det nu hedder, ikke? Så prop nogle Mentos i. Det kan godt være, at det kommer til at tage lidt tid, før vi gør det. Jamen, den vi har glædet os, bare sige, den vi har glædet os, det var nok den der med, hvor vi skulle putte Mentos ned i en cola. Ja, det var nok den meget, vi har mest forventet, der vil komme. Men I må sige så meget, I vil, men... Det skal bare ikke være smertefuldt eller seksuelt. Nej, men det kan også godt være, hvis der er sådan noget, der er virkelig dumt. At det gider vi ikke. Nej. Jamen, det er seriøst rigtigt. Er det ikke rigtigt, Mogens? Jo, det er sgu ret klart, hvis du siger, få dig selv i hovedet 2 gange, og tænk, slå dig ind i skridtet. Skid en lort i toilettet. Altså, det skal ikke være sådan noget. Spændende at gå skovskidestilling. Please, altså, skovskidestilling, det kan faktisk godt være det. Nej, det skal vi sgu da ikke filme med skider, jo. Det skal da få en klam. Nej, okay, det skal vi ikke. Med skovskidestilling, det tør jeg godt. Ja, men så skulle det være nej, men der er spørgsmål, I kan stille os. I kommentarer. I kommentarer. Men det kan også godt være, at vi siger nej til dem, hvis det er sådan noget virkelig ekstremt, som stå... Ja. Glem det. Men... Ja, så vil vi sige farvel igen. Tak fordi I så med. Farvel.